Når vi taler om Toyota pickup trucks i Europa, så taler vi om Hilux, men i USA, der er de rimelig aggressivt til stede. Det er selvfølgelig også et pickup truck marked. De har Tacoma her, som er deres lille, selvom det er en ordentlig øse. Så har de Tundra her, som er deres virkelig storsælger på pickup markedet. Og så har de selvfølgelig også det der, som er en forerunner. En dykkesæt af en Tacoma med kabine. Og så er der selvfølgelig kundesiden, som de også har over. Så skal man have Toyota, firehjulstrækker, så er der altså rigeligt at vælge imellem på det amerikanske marked. Double cab, single cab, you name it.